med målstik på. Der er en 6'er. Nej, den gør ikke så meget. Det er mere V2'eren, vi har sat op. Den er simpelthen blevet vigtigere, Carsten. Jeg må lige kigge ud i min computertaske. Og nu har Claus givet jer en koder med, så skal I hjælpe os udstille. Ja, det skal vi have med. Gider du lige flytte lidt rundt på den der? Den her? Bare flytte den, ja. Den er her. V2. Og så flytte den igen. Det var uskarpt igen. Og så sidste gang. Niels, hvis det er, du vil vise en det her nye smarte beslag på V10'eren, ikke?